Goddag alle sammen, rigtig hjertelig velkommen til min kanal. Jeg har været at lave sådan en lille vlog her i dag, og jeg har kaffe og hælder i skål. Jeg synes, vi skulle lave sådan en lidt, hvad synes skæks i dag? Fordi nu har jeg ikke lagt en vlog ud i min dag. Fordi at jeg har set rigtig mange, der laver det. Sådan noget med, hvad er min mening? Ask me's. Og det vil jeg ikke lave, jeg kan ikke lave ask me's, fordi det er der så mange andre, der laver. Jeg svarer på spørgsmål en gang imellem, ofte stillet, og det er det eneste. Det her det er bare sådan lidt, hvad synes skæks egentlig om alt muligt, ikke? Vi kan starte med for eksempel Brian from Denmark. Dejlig dreng. Min gode ven, jeg snakker tit med ham. Han er mega hammerende flink, og han er Danmarks største, lige pt. Hvad er Danmarks største gamer, i hvert fald med YouTube. Og jeg synes, at han laver noget mega nice arbejde. Han klipper sin film godt, han bruger lang tid på at optage pisset, hans lyd er fin, helt pisset, fuldstændig i orden, ingen plet bare måde. Stupidov var også en rigtig god ven, som jeg lige sidder og snakker med. Ingen, altså, til dem derude, der ikke ved det. Mig og Stupidov, vi er homies. Vi snakker sammen rigtig tit, vi snakker også sammen hver dag, stort set på Skype, næsten hele tiden. Så hvis vi siger noget om hinanden, så er det altså ikke hate, så det er bare commentaries, ikke? Men han laver også nogle rigtig fede. Kæft, jeg elsker at se hans Asmis, og kæft, det er sjovt. Når han animerer, eller ikke animerer, klipper sin film, så sindssygt det. Som han plejer at sige, the naughty fuck, eller? Men han laver nogle rigtig fede filmer, jeg klipper dem rigtig godt sammen. Jeg er rigtig glad for det, han laver. Det er rigtig fedt. Det er rigtig fedt. Han fortjener 100% alle de subs, han får. Og han hedder Stupid Overgaards, finder ham på YouTube. Jeg gider ikke smide et link, fordi altså, hvis jeg skal sidde og smide et link til alle dem, jeg refererer til nu, så bliver det fandme nede i en beskrivelse. PopFD! Dejlig dreng. Ham snakker jeg med i mine unge dage dengang, jeg var helt ny på YouTube. Han er sgu flink, det han. Han laver også nogle, han laver teknik, mest af teknik på sin kanal i Minecraft. Og det er jo det, folk godt kan lide at se på, fordi at det er avanceret, og der er så mange muligheder. Og det er jo også godt, når han laver det, og lægger en masse ud af det. Det er jo et positivt varme, han er sgu dejlig dreng, han lægger masser ud af det, folk gerne vil have, og det er sgu awesome. Det er jeg godt lide ham. Jeg håber snart, at vi ses igen, altså vi skal have noget lagen her på det tidspunkt her i det her hus, ikke? For helvede, potter, thumbs up. Og så har vi Fagsyn, den dejlige dreng. Jeg kan godt lide den måde, han sådan kommenterer ting på. Han er sådan lidt sportsagtig, sådan en sportskommentator. Han ved, hvad han snakker om, og han jeg elsker den stemme, han har. Den der, jeg ved ikke, hvordan man beskriver det. Sådan en sjov, jeg ved ikke, sjov artikulering. Jeg ved ikke, fandme ikke, hvordan man kalder det, artikulering. Og krydder kaffe. Han laver også fede videoer, han lægger noget hele tiden, og han har da kombineret det med, at han har et arbejde. Det synes jeg er awesome, at han stadig lægger videoer op, mens han laver arbejde. Mens han har et arbejde. Så er der Pennywon, den frække banan! Altså godt være, at han offrer 1 milliard på lydstyr for, at han stemmer lyder godt. Det synes jeg er mega fedt, og han klipper satan med sine videoer. Altså, jeg tror ikke, jeg har mødt et menneske, som går så meget op i kvalitet af film som Benny One. Benny underscore One. Det må jeg sgu sige. Han er sgu lidt sød. Han er lidt pisseirriterende, men han er pissesød. Nej. ja, han er sammen med P-Dog. Der er altså en P-Dog, laver ikke YouTube, men han er flink. Han er sgu lidt sød, dreng. Det er han også. Ja, men thumbs up til Benny One for god kvalitet og sådan noget. Han lægger dog ikke ud så tit, hvilket er sådan noget. Det er som også, der godt kan lide at se din film, Benny, din dumme svin. Han kan tage det, jeg ved, jeg elsker ham. Jeg elsker Benny One. Han har også været her. Vi har optaget nogle YouTube, han sad faktisk lige der. Og det gør han jo ikke nu. Desværre. Men det var også fint nok jo. Thomas 1808. Verdens bedste Minecraft-bygger. I hvert fald, hvad jeg synes. Eller Danmarks bedste, vil jeg sige, fordi jeg ved ikke, en skid om engelske bygger. Så det er altså Thomas 1808 HD. Awesome guy til at bygge. Jeg ved ikke lige, jeg følger ikke så meget med på hans kanal, fordi at jeg følger ikke med på nogens kanal lige pt. Fordi jeg er så pisse travlt med at lave alt muligt weird shit hele tiden. Lave server shows og sådan noget forgrøer, ikke? Men altså, han er sgu også awesome. Jeg kan godt lide ham. Han lavede jo min intro til mig i sin tid. Det har Benny One også gjort. Han lavede en ny intro til mig. Det er dejligt. Benny, kan du ikke lave en ny intro til mig? Jeg vil gerne have en ny intro. Benny. Jeg ved, du ser den her. Giv mig en intro. Så må jeg ikke se, om jeg har nogen, der har glemt det. Nu har jeg ikke skrevet jer op, men der er stadig Bjørn og Dildemus, jeg tænker på. Og de, ja, Bjørn og Dildemus, det er jo makkerpart, og det er noget. Altså, jeg tror ikke, jeg Alex og Emil har måske sådan nogenlunde den samme makkerklang. Fordi, altså, det at kunne være sjov sammen med en, det er fandme hårdt, fordi hvis man ikke er psykisk samme sted, så bliver det sådan noget med, at den ene synes, det er pisse sjovt, den anden synes, det er ikke sådan lidt overgivet og mærkeligt i dit hoved. Og den anden så bare... Man skal sådan have det samme niveau af crazynism. Hvis du forstår crazynism, det er et nyt ord, jeg lige har opfundet. Crazynism. Det skal ligesom have det samme
den samme, hvad kalder man det, det samme niveau af crazinessen. Det kan ikke siges bedre. Man skal lige skøre i hovedet for at kunne lave noget good shit. Og det er de kraftede med deres Nazi-zombies og det der shit, de flyver af, det er fandme dejligt. De lægger også ud sådan okay tit. Altså Dillemus er pissegod til at lave intro også. Han laver nok ikke for andre, men han er fandme god til at lave sin egen i hvert fald. Og det er Bjørn også. Hans første forsøg, det er så bare lige sådan en intro der med motherfucking fed musik og sådan noget. Fuck godt øje, man. Fuck godt, Alfa. Fuck, Alfa. God. Og så er der også et nyt fænomen op. Min røv. Ej. Men ja. Jeg går pisse godt på YouTube. Jeg har 4.360 subscribers lige nu. Det er fuldstændig sindssygt. Det stiger så hurtigt, mand. Jeg får 100 subscribers om dagen. What the fuck er det? What the fuck er det? Det er fuldstændig sindssygt at få så mange subscribers. Fald lige, hvad det er, jeg laver. Hvad laver jeg? Hvad er det, der gør, at folk de abonnerer så sindssygt? Er det mit fjæs? Er det hatten? Er det det hår, jeg aldrig får set? Hvad er det? Bro, det gik hurtigt, hva'? Er det min craziness? Er det hvad fanden er det? Er det kvaliteten af videoen? Er det min underlægningsmusik, som er forresten Christian, altså Stubelågaards fætter, han laver min musik? Altså ikke, han laver den ikke til mig. Han laver musik og giver mig lov til at bruge den. Det er ikke sådan, han laver kun musik til mig, fordi at jeg er så famous. Så fuck alle andre. Ej, han laver bare musik, og jeg får lov til at bruge det. Det er fucking taknemmelig for. Han er sgu sådan en dejlig dreng. Der ligger et link nedenunder. Det gør der altid i alle de videoer, hvor jeg bruger hans musik. Det gør der også, hvis jeg ikke bruger den. Det er sådan fast. Jeg klipper ind hver gang, jeg laver en film. Skål. Hvis vi lærer kaffe, det er sgu dejligt kaffe. Kan du den her? Det er sgu dejligt. Ja, de er sgu så søde alle sammen. Det er de. Okay, jeg ved ikke om nogen har glemt, men der er garanteret en eller anden, der har glemt, og så får pisse under røven. Men han kan tage det for hata. Nå ja, og så grund til at jeg ikke lægger så mange videoer ud for tiden, det er fordi jeg spiller Diablo. Og så tænker jeg, Gags, det har du skulle lade spillet i snart 2 uger nu. Ja, yeah, jeg har spillet 105 timer på min Demon Hunter, han er level 60, han er Jannak på Inferno. Han skader 68.000 og har 27.000 i liv. Og det er fordi jeg prøver at finde bedre gear til ham hele tiden, så han bliver bedre. Og så jeg gider ikke optage, før jeg skal mod Diablo på Inferno. Ah, okay, måske en løgn. Det kan være, jeg optager lidt før. Lidt før. Bare lidt smule før, ikke? Nemlig. Men det er slet ikke, vi skal snakke om i dag. Vi skal bare snakke om, held og lykke til alle dem, der skal til eksamen i dag, eller har været til eksamen. Jeg håber fandme, vi fik nogle gode karakterer. Det, jeg kan huske, dengang jeg var til eksamen, jeg mødte op til en engelsk eksamen, og så sagde de, Philip, fordi jeg hedder jo Philip, hvor er din planche henne? Og så sagde jeg, planche? Nej, vent lidt. Min planche? Skulle man lave en planche? Ja, for helvede, du har glemt din planche. Og så havde jeg så ikke lavet planche, der fik så 7 alligevel. Han sagde, jeg kan godt høre, du har øvet dig på det. Det er godt, at du har øvet dig hjemme på at sige det, du sagde i dag. Jeg havde ikke øvet mig skide, men jeg var lige stået op og havde drukket cola, tror jeg det var. Og tog det rundt, mand. Og så havde jeg taget mit forkvaklede løbehjul ned til skolen for at få den der skide engelseksamen der. Du har læst på det, gud, du røg, mand. Skål, mand. Så er nogen, der tænker, Gex, hvad er det egentlig for en kop, du drikker af? Ja, det er sådan et fint sæt, jeg har. Det er kongelig porcelæn for the win, fordi jeg er så famous. Så drikker man en kongelig porcelæn. Det er sådan en termokop, der bliver ikke varm på ydersiden, kun ind i pisse smart. Ah, nej, jeg er ikke arrogant. Det er bare lige lus. Nej, det lyder bare som om, man er ikke arrogant og laver YouTube, men I skal tænke på, at grunden til, at jeg måske ikke svarer på alle de kommentarer, jeg giver mig, fordi jeg får måske 70 kommentarer om dagen. Det er jo sindssygt, og nogle gange får jeg på videoer, der er 30-40 år gamle. Altså, jeg kan ikke svare på dem alle sammen selv, fordi så har jeg ikke tid til at optage, jeg har ikke tid til at snakke med nogen, jeg har ikke tid til alle bare sidde IP, kan I beskrive. Altså, det er sådan, det er derfor, jeg laver det ofte til det spørgsmål, ikke? Fordi så kan I få svar på pisse der. Hvis jeg har nogle spørgsmål, så sætter jeg dem bare til den der video. Men ja, det er derfor, jeg ikke svarer på kommentarer. Private beskeder svarer jeg næsten altid på, hvis det er noget fornuftigt, ellers så gider jeg ikke, hvis det er sådan et eller andet. Kan du lige kage? Må jeg blive vejlistet? Jeg svarer ikke på de her beskeder. Det er, I er pissesøde, men spørg fornuftigt for helt vildt. Det er sådan en lyd, Stubelågaard har lært mig den der. Det er sådan en creepy lyd, det kilder totalt i pikken hver gang jeg siger det. Det er fucking mærkeligt. Han er en nasty fucker, han er. Det er sådan, man bliver helt skræmt. Det er sådan. Hvis jeg en dag sidder og laver film sådan her, og så kommer sådan en. Det er sådan en psycho shit. Nå, men det var sådan også alt, hvad jeg havde for i dag. Jeg håber, alle dem, der er op til eksamen, har fået en god karakter. Jeg håber, I nyder vejret. Jeg kan se, det er sådan okay solskin, vil jeg sige. Det kunne godt være lidt bedre måske. Lidt varmere, lidt mere hot, lidt mere sweaty.
Men det er det sgu nok ikke. Men bare lige så lige ved det. Han er væk. Og tak fordi I kiggede med på den her lille hurtige hvad synes Gregs video. Og jeg håber ikke nogen der er fornærmet nu. Jeg kan godt lide alle dem jeg har nævnt. Vi er sgu dejlige drenge at snakke med dem alle sammen. Jeg har faktisk ikke snakket med Thomas Anden noget i lang tid. Det er lidt synd. Ja, yeah, fuck det. Vi får også snart kattekilling. Jeg har bestilt en gamer kattekilling. Ej, måske ikke. Jeg har ikke bestilt den. Jeg har fået en kattekilling, men jeg får den først om halvanden måned. Eller så var det en måned. Jeg kan fandme ikke huske det hele. Det er kæresten, der styrer på sådan en gang. Men den 15. i dag får den. Den får den den 20. næste måned. Det er snart kun en måned til. Hvor du fucker det? Kun en måned til, at jeg får min lille kattekilling. Og den er rigtig fin. Den er rigtig fin. Skal I lige se et billede af den? Jeg finder lige et billede her, okay? Hængelig på, ikke? Tilbage. Fuck rør. Galeri. Indlæs. Kom nu for helvede. Samsung Galaxy S2 indlæs billeder. Der var den. Prøv at se her. Prøv. Er det ikke så mye som en sådan? Det er en kattekilling, jeg snart får. Yeah, man. Så skal jeg kræfte med games med kattekilling. Så lærer den fandme at spille, så kan den sidde og fyre alle mine spædefag. Med sin porter, dum bøn, nede på tastaturet, men jeg bare sidder og spammer musen. Fandme nej, jeg glæder mig til at få den. Jeg ved også, at min kæreste, hun er sikkert brugt sig om, at jeg lige har smidt billedet i en lille update, men tag det skat bare ikke bag. Det er du. I må have det godt alle sammen. Gæld som tak af. Vi ses.